Er du klar? Ja. Så. Hej og velkommen til Røgvandrapporten. Det her, det er 10 facts om globus. Fact nummer 1. Globus er FDF's internationale projekt og har været det siden 2019. Fact nummer 2. Det internationale projekt hed tidligere Missionsprojektet og har eksisteret i snart 50 år. Fact nummer 3. Globus har fokus på de 17 verdensmål og Nepal. Et land, der allerede nu mærker klimaforandringerne og derfor er nødt til at tilpasse sig. Fact nummer 4. Ud af de 17 verdensmål har Globus særlig fokus på 3 af dem. Nummer 14, livet i havet. Nummer 10, mindre ulighed. Og nummer 7, bæredygtig energi. Fact nummer 5. På landsvejen i 2022 indsamlede Globus 365.646 kroner. Det hjalp den store pantfisk på torvet også med til. Hvis man omregner det til gedder, så svarer det til 1330 gedder, som man kan sende til Nepal. Men det er selvfølgelig ikke det, pengene bruges på. Fact nummer 6. Hvert internationalt projekt har sin egen sang. Kloden ligner en badebold, men luften den er gået af. Fact nummer 7. Globus er et projekt, der også giver en masse idéer til handlinger ude i kredsene. Blandt andet gennem en masse aktivitetsmateriale og grønt kredsprojektet. Fact nummer 8. Alle kredse kan faktisk blive en grøn kreds. Man skal bare gå ind på Grøn Kreds hjemmesiden og melde sig til og sætte et par ord på, hvad man fokuserer på i sin kreds. Lige nu har vi 28 grønne kredse, men der kan sagtens være mange flere. Fact nummer 9. Globus har et samarbejde med Folkekirkens Nødhjælp. Tidligere har man også samarbejdet med Danmission. Fact nummer 10. Ligesom de tidligere internationale projekter, har Globus også et mærke, man kan få til sin skjorte. Og det ser sådan her ud. Det var 10 facts om Globus. Hvis I kunne tænke jer at høre 10 facts om mærker, så kan I klikke lige her. Og ellers, så må I bare have det mega godt, indtil vi ses igen. Hej!